I Haderslev Fodboldklub, der har vi rigtig mange tilbud til vores børn og unge mennesker. En af tilbudene, det er blandt andet vores SFO-bold, som vi laver med en del skoler her i Haderslev by. I dag der sidder jeg på Erlev skole, det er nemlig på en torsdag, og der har vi vores ugenlige SFO-tilbud heroppe i Sydbyen. Den er bygget op omkring en legende tilgang, hvor vi har vægt på, at børnene de bliver glade for at bevæge sig og få brugt deres krop. Så vi har også tænkt motorikken en del ind, og så selvfølgelig lidt bold, nu når vi kommer fra fodboldklubben. Det er nogle af de ting, vi laver her i Haderslev Fodboldklub. Her i Erlev Skole SFO er vi super glade for det samarbejde, vi har med Haderslev Fodboldklub, hvor vi har en teamstræning hver uge. Mig og min medtræner Jakob træner børnene i fodbold, og vi er rigtig glade for i SFO'en den mulighed, vores børn får for at udvikle sig fysisk, for at lære godt kammeratskab og for at udvikle sig motorisk og selvfølgelig lære at spille fodbold. Her på Sankt Severinskolen, der har vi det sidste halve år haft et samarbejde med HFK. Og Jakob han kommer en gang i ugen om tirsdagen og spiller noget fodbold sammen med vores børn. Vi har ønsket at gøre lidt op med det konkurrenceprægede fodboldsport, som der er foregået ude i frikvartererne, og i stedet for at få fokus på sammenhold og fællesskab. Og gennem det sidste halve år, der ser vi faktisk, at nogle af vores piger også er begyndt at interessere sig for de her tirsdage her. Og det, som HFK og Jakob har været gode til, det er, at de har inkluderet alle børn, uanset talenter på bold.